Så den første uge har været, den har været hektisk. Man har jo et helt liv, man skal starte op på igen. Så har der været alt muligt, man skulle se på sit arbejde, på sit kollegie, med sine venner og familie og alt muligt andet. Jeg synes, det er fantastisk dejligt. Jeg havde nok ikke helt lige regnet med det, når jeg stod som nummer 15, selvom vi har sideordnet opstilling hos de konservative. Så havde jeg ikke helt regnet med at komme ind. Men det har været sådan lidt uvirkeligt, sådan lidt alle de her tillykke og alt det der. Men nu er det ved at sætte sig, nu er det ved at gå op for mig. Jeg bankede på 1907 døre her til valgkampen, og det gik jo rigtig godt, og det var rigtig fedt at komme ud, fordi man kunne mærke, at de borgere, man talte med, var rigtig glade for, at der faktisk var en politiker, der gad at komme ud og snakke med dem og vise dem min opmærksomhed og vise dem, at jeg lyttede. De sociale medier har betydet langt, langt mere. Jeg har brugt dem langt mere. Og det har været en sjov oplevelse, men først og fremmest synes jeg stadig, det har været sjovest at gå på gaden og møde vælgerne på den gode gammeldags måde. Så det vil jeg også gøre igen om 4 år. Det har overrasket mig, at der overhovedet ikke har været noget personfnider. Jeg synes, at begge fløje eller begge alliancer, eller hvad du nu vælger at kalde det, har ført en pæn og super valgkamp. Hvad Frederiksbergs borgere kan forvente mig, det er en ung stemme, der har tænkt mig at tale de unges sag. Det, jeg vil kæmpe for umiddelbart, det er selvfølgelig at finde nogle udvalg, hvor jeg kan bruge de kompetencer, jeg synes, jeg virkelig har i form af min uddannelse som sygeplejerske. Så noget, jeg i hvert fald rigtig gerne vil starte ud med, det er ligesom at komme ud til de borgere, jeg har talt med i forvejen, og tale med dem igen. De kan i hvert fald forvente en politiker, som af et ærligt hjerte vil prøve at lytte og prøve at svare på henvendelserne fra borgerne og gøre mit allerbedste for at leve op til, at der faktisk er 416 mennesker, som har stemt på mig. Det synes jeg er overvældende. Så jeg prøver virkelig at leve op til. Jeg synes, det er en ære at være folkevalgt, fordi det er jo virkelig det der. Det er folkevalgt, at du er blevet valgt til at tale borgernes sag her på Rådhuset. Så det kan i hvert fald forvente en, der vil arbejde og vil lytte og gøre det så godt, jeg overhovedet kan. Jeg har altid haft fornemmelsen af, at der har været en velvilje over for unge inde på kommunen, men der har aldrig været forståelsen for vores problemer, for de udfordringer, vi har med alt lige fra ungdomsboliger til psykisk sårbarhed osv. Det er det første, jeg vil være. Det er at være den stemme, den person, der tager de issues op, som der er på det område.